lytter til Samtale om stress. Mit navn det er Linda Klod Præstholm. Jeg er psykoterapeut med speciale i stress, belastningstilstanden og traumer. Øvelse med at mærke din placering i rummet. Så jeg anbefaler, at du har lavet orienteringsøvelsen, som jeg fortalte om i sidste afsnit, at du har lavet den, før du går ind til den her øvelse. Og du behøver sikkert have gjort det, men du kan gøre det. Og ligesom sidste øvelse, så betyder det også noget, hvordan vi sidder, hvor vi sidder osv. Så nu går jeg ud fra, at du sidder et godt sted, og du sidder på en behagelig måde, ligesom jeg gør. Du er velkommen til at lukke øjnene. Og lige om lidt, så guider jeg noget, hvor at jeg taler om væggene rundt omkring dig og loftet. Du skal ikke kigge på væggene. Du må godt have øjnene åbne, men du skal ikke kigge på væggene. Du skal bare fornemme væggen. Så jeg taler om væggen bag dig, foran dig, til højre og til venstre. Så det kan godt være, at der ikke er sådan et fast stykke væg, men så er der måske et væg og noget dør, eller en væg og et vindue, eller hvad det kan være. Det kan også være, at det er lidt skråt. Det er helt okay. Men bare lige, det er det konkrete rum, du sidder i, som jeg taler ind i, men du behøver ikke kigge derhen, eller du skal ikke kigge derhen. Okay. Så du kan starte med lige at lade din opmærksomhed komme til de steder, hvor din krop rører underlaget. De steder, hvor dine fødder og dine ben rører underlaget. Og de steder, hvor din ryg, lænderyggen og resten af ryggen rører underlaget. Og så kan det være, at du kan mærke din bagside. Så du mærker din bagside. Så mærker du væggen bag dig, eller registrerer væggen bag dig. Og så mærker du mellemrummet mellem bagsiden og væggen bag dig. Så kan det være, at du kan mærke din forside og væggen foran dig. Og mellemrummet mellem forside og væggen foran dig. Mellemrummet. Det kan være, at du kan mærke din højre side. Og væggen til højre for dig. Og mellemrummet mellem højre side og væggen til højre for dig. Det kan være, at du kan mærke din venstre side. Væggen til venstre. Og mellemrummet mellem venstre side og væggen til venstre. Mellemrummet. Så kan det være, at du kan mærke toppen af hovedet. Og loftet over dig. Og mellemrummet mellem toppen af hovedet og loftet over dig. Mellemrummet. Så kan det være, at du kan mærke alle 5 retninger på én gang, når jeg repeterer. Bagsiden, væggen bag dig og mellemrummet, forsiden
væggen foran dig og mellemrummet. Højre side, væggen til højre og mellemrummet. Venstre side, væggen til venstre og mellemrummet. Toppen af hovedet, loftet over dig og mellemrummet. Alle 5 retninger på én gang. Alle 5 retninger på én gang. Og så kan du lige så langsomt i dit eget tempo, når du kan mærke, at du er klar til det, blinke dine øjne åbne. Og vende tilbage til det fysiske rum, du sidder i. Og måske fortsæt med noget, der er rart for dig. Du kan lytte til øvelsen lige så mange gange du vil. Det kan være, at du på et tidspunkt kan huske den selv, og så kan du guide den for dig selv, så du behøver ikke at have mig til at guide det for dig. God fornøjelse. Tak fordi du lyttede med. Du kan følge mig på Facebook, og du kan også finde mig på Instagram under stressbehandlingen. Håber vi lyttes ved.